og lille Lasse, Karl Hermann og jeg spillede i caféskolen en dødssyg galej. Hver gang den fik lidt Mozart og den slags musik, skred publikum på stedet og sagde, da det gik: elguitar og saxofon, vil vi have rock and roll og ikke andet. Elguitar og saxofon, vil vi have rock and roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Karl Hermann og jeg sluttede i caféskolen og byttede vort grej. Børge, han valgte guitar, og jeg klarinet. Lasse en saxofon, Karl et brugt vaskebræt. Elguitar og saxofon, skal de have rock and roll og ikke andet. Elguitar og saxofon, skal de have rock and roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Karl Hermann og jeg var på turné et år, og det gik som en leg. Vi tjente kasse nok til et godt lille sted, og der drønede vi derudad, og folk skrålede med. Elguitar og saxofon, vil vi have rock and roll og ikke andet. Elguitar og saxofon, vil vi have rock and roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Karl Hermann og jeg var blevet lidt grå i toppen, så vi gik hver sin vej. Lasse har købt et slot, men han åbner sin dør. Så spiller vi lidt Mozart, præcis ligesom før. Men på søndag skal vi på den igen. Børges dreng, han fylder 18. Vi tre andre stiller op med vor ven. Og så